lidt til mands julefrokost. Man eller snaps skal have sild eller dild, og så får man en dejlig dag. Ja, ja. Til en sømands julefrokost. Man eller snaps skal have masser af øl, sild eller dild, og så får man en dejlig dag. Og til en sømands julefrokost. Man eller snaps skal have sprød flæskesteg, masser af øl, sild eller dild, og så får man en dejlig dag. Til en sømands julefrokost, man øl og snaps skal have. Tusind tak, min søn. I dag er det den 17. december, og vi tager et lille smule over grænsen ned til vores tyske venner og kigger på en engel, Weihnachtsbier. Hvad siger du så der? Den er en flot engel. En engel? En lille sjov detalje, man kan se op på toppen, hvor der står Prost, mein Engel, står der faktisk. Som siger, betyder skål, min engel. Så lad os få sagt skål, og lad os få åbnet, hvis jeg kan åbne den her. Med skruelåg. Ja, præcis. Lidt sjov tysk detalje at lige få lagt skruelåg her. Allerede der bliver det lige et tips opvæsen. Vi ser på øvelsen i dag. Den er meget lys, meget pilsner, ikke? Det er en pilsner. Det ligner en pilsner. En pilsner. Ren pils. Ja, en ren pils. Dufter den faktisk. Den faktisk lyser en juleren, synes jeg. Meget. Meget lyser. Den er meget klar gennemsigt. Ligner lidt... Den er nej. Det gør den. Det ser vi ikke sige her. Nej, det ser jeg ikke. Når vi er allerede der henad, så har jeg faktisk en lille sjov pilsner. Lidt spidsvindighed. Det er selvfølgelig, fordi den er nemlig rigtig. Ja, det kan vi godt. Hvad kalder en bøsse en tissemand, der ikke er blevet vasket? Det ved jeg ikke. Østerhavs. Det kalder en julespecialitet. Det var en julepæller igen, der sagde til julemanden. Han skrev en lille brev og siger, julemand, jeg ønsker mig en lille søster til jul. Der skal svare julemanden lille brev og så, send mig din mor, skal jeg se, hvad jeg kan gøre. Så blev der alligevel jul i lille mænd hjem. Skål. Skål fra Tyskland. Skål, ja, og ikke mindst. Ja, der er ikke meget smag den her. Ja, kedelig, ikke? Den er, ja. En bratwurst, en currywurst måske, for ligesom at give den en kant, for den har ikke meget, den her. Ja, de der frække små pølser, man kan få den her. De der lange, unge. Ja. Frække små lange pølser. Ja, præcis, de der små tølle lange. Ja. Har du set dem? Jo. Nede i næsser. Ja. Du tager dem altid, når du vil ned af hende. Ja. Det skal vi. Lange, tynde pølser. Så vi ikke bliver vasket. Vi kalder dem faktisk Gustavs. Ja, Gustavs. Cocktailbusser, kunne man også kalde dem. Ja, det skal man også kalde. Nu er jeg ved Tyskland, kunne man fortælle en lille sjov historie, at den tradition med at spæve juletræet inde i stuen og pynte, det er jo faktisk en tysk tradition, ja, ja. Som stammer fra, fra gamle dage af. Det hele startede med egentlig bare at lave et Clausenbaum, eller et Sankt Nikolaus træ, hvor man simpelthen bare tog bygget et træ af nogle frugter og satte nogle pinde i og bygget det højere og højere, men traditionen med at tage et græntræ ind i stuen og pynte det, den er faktisk tysk. Så det kan vi faktisk takke Tyskland for. Tak for det, Tyskland. Ja, tak. Og tak for Engel. Ja, på tysk. Danke. Danke schön. Danke schön. Und Prost, mein Engel. Mein Engel. Den 17. december, tænk en gang, nu er vi ved at være det, hvor vi skal være. Okay. Har I købt julepind? Har du? Ja, jeg har købt en. Jeg skal se, om jeg kan købe 1 milliard gaver. Det er mange. Skål. Og glæder det i jul. Den 17. december. Husk. Apropos Tyskland. Og bratwurst. Så vil den her øl gå umådeligt godt til en god kogewurst med en masse karry til. Præcis. Karry keto, kogewurst,
faktisk... Hun må ned til Lübeck, tage på julemarkedet, drik den der, og så bare købe en kodehus med ketchup til. Der har vi den faktisk. Kan du lige sådan lige sagt det? En tur ned til Tyskland og købe juler. Ja. Der kan man ikke. Kan du få den lille? Ja. Fra en. Du skal bare ikke køre så. Drik den der lidt. Nej, men du har jo altid en hjælper på sig. Det kan man gøre. Så kan man få en hjælper til at køre og sidde og drikke sig. Ja. Skålflæ. Skålflæ. Bare, den er ikke så stærk, når den er. Nej, så er den bare for ikke. Aften er det jul.